Han er oppe klokken 8, på kontoret klokken 9. Han er hjemme 4:15, så hans strenge dag forbi. For hans lomme ur går altid helt præcis naturligvis. Han er åh så god, han er åh så fin. Han er åh så værdig, og han tror på disciplin. Han er helt igennem respektabel, gør hvad man bør og gør det pænt og nobelt. Og hans kone har migræne, det er tidsfordriv hun har. Og hans børn må ikke synge, de forstyrrer nemlig far. Hvis de taler til ham uden videre, får de aldrig svar. Han er åh så god, han er åh så fin. Han er åh så værdig, og han tror på disciplin. Han er helt igennem respektabel, hvad man bør og gør det pænt og nobelt. Han er statsansat på livstid, og en dag får han pension. Og han underskriver breve, og han tager sin telefon. Og en gang når han går af, så bliver han ridder af Dannebrog. Han er åh så god, han er åh så fin. Han er åh så værdig, og han tror på det. Han er helt igennem respektabel, gør hvad man bør og gør det pænt og nobelt. Han betaler alt på dato, han har aldrig stiftet gæld. For det vigtigste live, det er orden, siger han selv. Han vil overleve andre, for han keder folk ihjel. Han er åh så god, han er åh så fin. Han er åh så værdig, og han tror på disciplin. Han er helt igennem respektabel, gør hvad man bør og gør det pænt og nobelt.